quieto. Mira. Op. Ahí se. Oh, Sassy. Op. Oh. Op. Sin ese. Sasha. Allá. Op. Sasha. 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 Op. Oh, holy man. Mira. Thank you.
meter. Yeah. Sudden. What's that? What's that?
What are you guys doing?
Yeah. Did this disturb you? Man. Yeah. What's going on? Yeah. Yeah. Yeah, yeah. I feel that way. Yeah. Ha ha ha.
sådan se det. Den er rigtig legesyge, hva'? Ja, der er gang i den. Er det? Åh, Sassy. Ja. Ja. Sådan. Det er det ikke. Det er dværggeder. Det er de dværggeder? Ja. Det er derfor, de fem af dem de er små, og så er der hende, den hvide, hun er stor. Hun er ikke en dværggeder. Nej. Det er derfor, hun er større end dem. Det er dværggeder. Ja. Det bliver ikke farligt. De skal selv ordne det, så det kan de altid. Det kører de altid. Det er bedre, at de selv ordner det. Ja. Jeg har i hvert fald aldrig oplevet det. Nej. Jeg er blevet så galt. Så lige pludselig, så er der en, der tænker. Ja, før eller siden, så beslutter de sig for, så er det nok. Ja. Normalt så plejer det ikke at være så hårdt her. Det er en af de hårdeste, jeg har set. Okay. Normalt, så er det 2-3 gange, de støder sammen, og så er de færdige. Ja, og så stopper de, fordi den ene finder ud af, okay, jeg er den. Og så er de gode venner igen, så er der ikke noget galt. Men den her, den er en ordentlig omgang. Yeah. Det er det. Ja. Nu skulle de have lidt at drikke. Er det kæftigt? Are you done? Oh, Sassy. Yeah. Oh, yeah. Yeah. So. Oh, Sassy. Oh, yeah. Yeah. Ej, nu stopper vi. Så. Nu gider vi ikke mere. Sassy. Nej. Sky, how did you get out?
Oh, goodbye, Sky. Hey, Miss. What are you doing? Sa. Sa. Yeah, yeah. Sa. Oh. Oh, yeah, I closed that. Yeah. Oh, here we go. Here we go. Sa. Come on in. Come on in. Yeah, send that. That's good. Yeah. Little escapist. Ah. Don't go out without permission. Oh.